Svenskerne er kedelige. De har kontrol på alkohol, og deres biler skal være topsikret. De er konfliktsky og deltager ikke i internationale konflikter. Deres maj fester med blomsterkranset i håret er alt for tøset. Og deres mad, knækbrød med kaviar, hotdog med rejesalat, ingen flæskesteg, ingen stikflæsk med persillesovs. De kan ikke engang lave nogle ordentlige frikadeller. Sverige er så røvkedeligt. Nå, så du siger, at Sverige er kedeligt? Ja, det er det. Du siger, at svensk mad er kedeligt? Ja, jeg spiser ikke det shit. Nå, så har du vist aldrig prøvet en ægte svensk klassiker, der faktisk har sæson her i efteråret. Skulle jeg da det? Nej, det har du så ikke, kan jeg høre. Nej, jeg spiser ikke svensk mad. Men så vil jeg gerne invitere dig til at prøve en ægte svensk efterårsklassiker, hvis du er frisk på det. Så kan du se, hvor kedelige vi er. Ja. Vil du gerne det? Ja, det kan jeg da godt prøve. Super, så ses vi igen. Ja, hallå? Jönsson här? Ja. Jag behöver en tjänst. Väldigt snabbt. Ja. Jättebra, tack så mycket. Hej då. Sverige er kedeligt. Danmark. Utskitet af kalk og vatten. Vi er røde, vi er hvide. I helvete. Og der. Sverige. Hugget i granit. Nu skal ni fan i mig få se, hur kedelige vi er, dansk jævlar. Dansk jævlar! Goddag, brokkerøv. Goddag, svensker. Tak fordi du vil komme til min svenske frokost. Tak fordi du overhovedet ville se mig. Men nu skal du se, hvad fanden, eller det kan du så ikke se. Men hvad? Du kan i hvert fald få en fornemmelse af, hvad jeg har taget med. Det er mannerstrøm. Surstrømming. Strømming, det betyder sild. Så det er, stort set hvad det er, det er en sild, som er en stor delikatesse i Sverige. Hvad eksisterede helt tilbage til det 16. århundrede, hvor den blev brugt som militær ration til soldaterne. Grunden til, at den stinker så meget, det er højst sandsynligt på grund af, at det er en gæringsproces. Og den starter ved, at når silden er blevet fisket op, så bliver de hældt på tønder, som bliver forsvarligt lukket. Så bliver de sat ud i 15-18 graders varme i 8 uger. Jeg kan se, du har taget handsker på. Ja, jeg måtte hellere tage mine forholdsregler. Det er skide godt. Hvis du nogensinde får det på tøjet, så går det aldrig væk igen, og jeg træder lidt tilbage, hvis det skulle ske. Kylling! Den sprutter. Det er nærmest ligesom at åbne en øl. Den sprutter også, hvis man har røstet den. Jeg kan lukke lidt af den.
Føj for satan! Mm. Du skal jo passe på, at jeg ikke hiver det hele ned. Hold kæft, hvor er du lukket dig, din svensker! Jeg kan ikke lukke noget. Jamen, du lugter altså. Hey. Og der er noget knækbrød her, som vi skal komme det på. Og så er der noget, en dressing med noget løg og nogle tomater og nogle agurker. Og så står der nogle øl, Pripps Blå. Ja, øl. Det ved vi danskere jo hvad. Hvis vi knækker den over, så vi får en halv hver. Ja, det kaldes jo også for et knækbrød. Ja. Der er en grund til, at det er knække. Knækbrød. Kendte på knækket. Ja, det er jo det, vi plejer at sige om vores pølser. Men med pokker, nu er det jo en fisk og ikke en pølse. Yes. Så er det noget med, at de skal fileteres. Det er noget med, at selve indmaden, altså indvolden osv., det vil man ikke spise. Men selve skindet og kødet, der er inde i skindet, det vil man gerne have. Ja. Nu se, om jeg kan finde ud af det her. Det er første gang. Og nu kom solen også. Så tror jeg, fik, hvad hedder det, benene og knoglerne ud. Og nu kan du få noget over på dit stykke. Lige over i et hjørne her. Så skal vi prøve? Ja. Skål i fisk. Ja, skål. Nå, så er der blå Pripps øl. Det er et dansker at vinde med. Ja, tak. Skal vi have sådan en? Ja, tak. Så jeg siger skål, bund og resten i håret. Ja, tak fordi du ville se mig. Ja, selv tak fordi du var kommet. Vi fik smagt på surstrømming, og vi fik brugt svensk øl. Der er svensk flag. Så smagte det som du gik. Smagte det godt, det hele. Smagte øllen godt. Øllen var god. Fisken kunne også sagtens spises, så længe man har noget, der kan skylle ned med, fordi den er ret saltet. Yes. Skide godt. Du er nu her med svensker. Ikke? Åh, så skidt pyt da.